God morgen derude. Klokken er cirka 8:30, og solen er kommet op. Vi er i Fyns Hav, i småbådshavnen, ikke i færgehavnen. Og hvad har vi der? En fin trollingbåd. Godmorgen. Godmorgen. Er der gang i her? Ja, knap nok endnu, men det var ikke længe. Hvad så? Ja, skal vi lige ud og se, om vi kan få nogle flatfisk. Ja, desværre er jeg ikke med i dag. Jeg får besøg af min bror og hans kone, og vi skal hygge lidt i sommerhuset. Og det bliver en fuldstændig blikstille dag med høj solskin. Og det bliver jo selvfølgelig fladfisk. Så John tager ud efter fladfisk. Jeg skal lige pumpe nogle sandorm først. Ja, jeg skal pumpe sandorm også. Men grunden til, at vi filmer, det er, at vi har lige noget på læben. Og det kom fra John, fordi han synes, at nu skulle vi op over 1000 abonnenter. Jeg tror, vi er på 700 eller andet, eller 800. Ja, det synes jeg, du snakker. Men du har sagt, at hvis vi kommer op inden jul, ja. Hvis vi kommer op over 1000 abonnenter inden jul, så giver han mig en gave. Ja. Og det er den trollingbåd der, i 3 dage, rundt om Æbelø. Vi skal bo ombord. Skal jeg ned og filme? Ej, så er det dejligt at filme. Prøv lige at jeg har lige træsk. Sådan der, du skal bare lige holde den, fordi jeg har træsko på. Jeg falder, så kommer jeg ombord. Kunne I stille kaffen også? Ja. Sådan der. Ja, ja. Det kan man sove ind. 2 mand kan sagtens sove derinde. I en bags til. Ellers så sover vi på stranden. Det bliver en sommertur. Ja, det gør det. Det gør det hen i slutningen af maj næste år. Ja. Hvis vi kommer op over 1000 abonnenter. Jamen det skulle vi gerne. Og så det bliver en gave. Og så skal det selvfølgelig. Det bliver en fed film. Det er 3 dages helt sommerfiskeri. Og efter alt muligt. Det kan blive horn. Det kan blive makrel. Ej, det gør det ikke. Det er makrel er der ikke. Nej, det er der ikke. Ja, det bliver slutningen af maj, vi kommer til at gøre, ja, det. Så det kan godt tænke sig. Ja, horn og ja, hav er selvfølgelig for det meste. Så hvis I, det er derfor, siger, prøv lige at trykke på knappen. Abonner vores kanal der. Bibis er bort et på tur. Så jeg hopper lige ud af båden her igen. Jeg har træsko på, og det er glat. Og der er alger her. Sådan der. Ich mach den nochmal kurz auf Deutsch. Für meine deutschen Freunde da draußen. Bitte abonniert, weil John hat gesagt, kommen wir über 1000 Abonnenten, dann schenkt er mir 3 Tage mit seinem Trollingboot rund um Æbelø. Vi tager Æbelø, man kommer nogle gange rundt med sådan en trollingboot om Æbelø. Æbelø, wenn die meisten kennen Æbelø, det er en kleine Insel bei Fynen auf der Nordseite, wo man bei einer langen Wanderung zu Fuß rüberkommt, aber mega, man muss auch im Wasser rübergehen. Und ist natürlich viel, viel, viel einfacher mit so einem Trollingboot hier, klar. Und dann haben wir alles an Bord für 3 Tage, gehen natürlich an Land und fischen. Man darf auf der Insel nicht übernachten, ist verboten. Und dann schlafen wir im Trollingboot. Wir ankern und warten an Land und dann machen wir 3 Tage Filmen für euch. Aber wir brauchen bis Weihnachten, das ist das Weihnachtsgeschenk von John an mich oder an uns, das Weihnachtsgeschenk, wenn wir über 1000 Abonnenten kommen, dann gibt es einen Turn hier. Ja, das machen wir. Das machen wir. We're doing in English straight to the guys over there on the other side. Please subscribe this channel, because if we get over 1000 subscribers, John will give me as a present, but we have to do it before Christmas. It's a Christmas present. 3 days with his big boat here, fishing around Æbelø. It's a small island by Fynen in Denmark. So subscribe the channel, please, please, and let's get over 1000. See you out there. Bye bye. Vi har cirka 33 centimeter minus. Og så er vi taget til Havnbjerg Strand i slæbestedet ved Havnbjerg Strand. Det kan man så sætte ind på Google Maps. Vi har en stor sandrevle, som er fed at gå. Det ligner meget, hvad hedder det, Fod Strand. Når der er så meget minus, så er det nemt at gå på sandrevlen. Så vi kom helt ud til den mørke kant herude. Jeg synes, Havnbjerg Strand. Havn, H-A-V-N. Havnbjerg Strand.
Und bei diesem Wasserstand, minus 33 oder 32, da können wir auf dieser Sand, auf diesem Sandstück ganz rauskommen zum Dunklen. Jetzt ist einfach nur die Frage, ob wir immer noch diese Violin, diese ganz langen Algen haben hier draußen. Wir waren in Mjelsvi, das Inner, aber wir haben festgestellt in Mjelsvi, dass durch den Sauerstoffschwund viele Algen da sind, ganz innen, und haben aufgehört. Da sind wir jetzt auf die offene Küste. Der Wind kommt west-nordwest, das heißt von links hier leicht, also entlang ablandig, wenn man sowas sagen kann. Also sind wir jetzt auf der Außenküste statt im Innenfjord. Dann wollen wir noch mal schauen, ob das dann besser ist. Wir waren ungefähr 2 Stunden fischen in Jels und ich hatte nur diese eine Forelle da. Was das gewiss Kulisse um den Open Küste Cookie lit mehr. Die fitten auch für die Herr Go. Von den her. Die Send her. Die Pisse. Convenient, die behaglich. Og gå på. Og så fisk ud over imellem de der store sten og lærtang, der er herude. Så det kunne godt gå hen og give noget. Det vi kan se dernede, det er sådan en, ja, kan man kalde det en skywalk event. En kæmpe stor, næsten som en badebro. Det er, vi har bygget et kæmpe feriecenter her på Als. Kæmpestort. Det er nede ved Danfoss. Det er imellem Havnbjerg Strand og Tranerøde. Det er de ved at bygge nu her. Der skal være plads til et par tusind mennesker. Så det bliver noget værre noget, når det bliver åbnet. Så det er nok ikke her, vi skal fiske. Ja, gode forhold det her. Fremragende. Fint okay vand. Det må godt være lidt mere grumse. Altså. Det må godt være, det er klart vand, men der er en pæn bølge og lidt overskyet en gang imellem, og så kommer solen nu op. Så det skifter lidt. Ligesom det skal være. Men de der inderfjorde, det er nok ikke dem, vi skal gå i lige nu. Vi skal hen på en årstid, hvor alle algerne er døde, så de ikke æder alt det ilt. Så er det inderfjordene, det er sgu nok hen i, først hen i slutningen af januar, starten februar, at vi skal til at fiske inderfjord. Det der iltsvind, det er så tydeligt. Nå, overnight for trout ved Havnbjerg Strand på Als. Leder du efter din solbriller igen? Ja. Ja, kære venner. Ja. John Skistov, som han lejede og levede. Ja, vi må afsted igen. Vi skal ud til sandkanten, hvad hedder den, sandrevlen på kanten derude, som man kan se. Og John han fandt sine solbriller på mit hoved. Ja. Over and out for solbriller ved Havnbjerg Strand. Så er jeg i gang med nummer... Jeg har lige lagt fluen ud. Første kast. Og vi står helt herinde på sanden, så jeg sagde til John, vise ord. De er den der mørke kant der, de går ikke ind over sand, så de kan godt være ved den mørke kant. Og hvad skete der så lige der? Hvad, John? Det er størst og flest. Jeg er oppe på 6 point. Jeg har den første, den største, jeg fanger flest, fordi John har ikke fanget noget. Og jeg er i den nummer 2 her nu. Men nu må den godt hoppe af. Den gælder som fange, den her. Kan den ikke hoppe af sig selv så? Den er ikke stor der. Ah, men den er blank. Blejlblank. Det er der en springer. Das ist jetzt eine blanke Nummer 2 und das ist jetzt mein vierter Kontakt hier, Havnbjerg. Oh,
hat, glaube ich, leider die Fliege sehr geschluckt. Just inhaled the fly, that's not very good. Of course I'm gonna do a catch and release. But, oh, it's a very strong one. I think I'll have to take the net on that one because I have to take off my gloves and everything. It just inhaled the fly. Den slugs geflogen. Oh, for satan. Det var igen en Ronaldo. Ja, den gik imellem benene på mig. Kom så her. Kom så her. Og så skal vi have den der i. Sådan. Der lægger den. Men jeg skal lige have handsken af. I skal ikke grine, når jeg har handsker på, og det er 12 grader eller 11 grader. Jeg synes kun, at vinden køler lidt. Så nu jeg har de her tynde Simps handsker. De er meget gode. Altså, tynde. Det er ikke fordi, jeg kan ikke bruge dem sådan på de der minusgrader om vinteren. Så er de for kolde, men flot fisk, mand. Så skal vi kigge på det. Skal vi kigge på det? Ej, den sidder dybt. Ja, 35 blank. Ja, men prøv for satan, den sidder dybt. Og den bløder. Pis i helvede, den bløder. Ej, nej. Nå, det skal vi ikke kigge på det her. Det bløder af helvede til. Prøv lige at se. Satan, så stikker ud der. Nej. Nå, jeg slukker for kameraet. En fin fisk, og vi prøver, om ikke vi kan gøre et eller andet. Over and out for trout. Shit, mand. Ja, det er ikke fisk, vi filmer nu, men prøv lige at se den regnbue der. Sæt med flot. Krystalklar. Bum. Det er ligesom om, der er en, der har malet den i himlen. Prøv lige en gang at se den her. Der er faktisk to, der er en ved siden af, men det er ret tydeligt oppe i skyerne deroppe. Det var lidt tydeligere førhen. Det var ærgerligt, John, jeg ikke lige fik filmet det der. Der var jo ved at falde i din egen linekur. Kan vi ikke bare gå herop? Fremåren, jeg har faktisk haft tre kontakter, og den ene den sad ret godt, men håbede han ikke gjorde den, så ikke den hoppede af, men jeg havde krum stang på den. Så nu går vi helt tilbage, der er cirka en kilometer, helt tilbage til revet og starter fiske med vinden hele vejen ned igen. Det skal nok give noget det her. Over and out for trout ved Havnbjerg Strand. Caramba, en whisky. Jeg synes lige, vi skal præmierejse. Nej, jo, så. Nej. Klokken er slut på fiskeri i dag, og jeg fangede to fisk, og John, du fangede... ja, du var med, du fik, ja, fisk. Du fik frisk luft. Så jeg synes, at første præmien... Jeg fik jo først, størst og flest. Den første giver 1 point, den største giver 3 point, og flest giver 2 point. Og jeg har så fået 6 point. Så jeg synes, at første præmien, det er... hvid chokolade. Men så er det godt, at jeg har flere af dem. Så over and out for trout ved Havnbjerg Strand. Vi slutter for i dag. Min sundhed er en grim ting. Jeg skal lidt på arbejde i morgen. Nu får vi at se, hvor meget jeg får fisket. Men vi ses derude. Prøv lige at se den trailer der. Den har været pakket helt op med træ. Og det er ham, der leverer. Fra Ellerforsåren. Se her. Hvor flittig jeg har været. Det er min have, for øvrigt. Den har jeg aldrig set. Her er der nok 4 rummeter træ. Der er... det er der måske 3,5. Sådan en række der. Og dem er der 4 af hele vejen ind. Så væggen er skuret, det kan man jo se. Hvor lidt plads der er her. Hvor dybt den er der. Så der er træ. Herfra. Og indad. Så jeg har været slidtig. Så har vi rykket noget ud af skuret. Der er noget, der skal væk til genbrug. Genbrugspladsen, eller lossepladsen, hvad nu det hedder. Der er nogle fliser fra, at jeg har lavet et nyt bad. Og ja, vi sorterer noget i det. Og så skal der klippes hæk og sådan noget. Men nu er det fyraften. Jeg har været slidtig i dag. Så nu skal bøllerne videre selv med en tur til Hørup Hav. Det bliver med en spændstang den her gang. Så fluestængerne, de ligger her. Dem tager vi ikke med. Min kone har taget bussen.
hun er i Sønderborg. Men jeg fik selvfølgelig taget mine fiskesager ud, inden hun kørte, så vi er klar. Hvad siger du, John, er du klar? Nej. John, han siger, han ikke vil have en øl med, så jeg tager selv to øller til mig. Ja. Ej, han får en også. Sådan ser det ud, så er vi klar. Der er nok at tage sig til sådan en sommerhus, når det skal være klar til udlejning igen. Der kommer gæster på lørdag, så... Men altså, jeg skal nok nå at blive færdig. Nu skal der fiskes. Over and out for short, vi ses ved Hørup Hav, ved den lille havn. Hej derude. Vi er... Jeg har fået taget afsked med min bror og hans bror, og vi tager hjem tilbage til Hav. Så har jeg været ude med min egen kone og kørt lidt rundt, så jeg har lige fået lidt fritid nu. Jeg tager til, det er en hård sydvind, jeg når på 10 meter per sekunde, per sekunde. Men den kommer sådan her, den vej, indover, der. Og der er høje vand, der er cirka 38 cm plus, og så er der bølger på. Og det vi sådan rigtig lige ved, John og mig, men så skal man rundt om hjørnet for at se på det. Det er, der er nogle lerkanter deromme, der rundt om hjørnet er der nogle lerkanter. Og hvis der er høje vandstand af bølger, så bliver leret vasket ud, og så bliver det helt tørt hele vejen rundt. Det ved vi ikke endnu. Han er startet. Den gamle, han kunne ikke vinde, men jeg skulle også lige af med noget indkøb. Så jeg begynder, jeg har jo selvfølgelig mange turen på jo, men jeg skal da se til, at jeg skal måske have en flue med lidt mere farve på. Jeg er lidt farvet vand, men det er som det skal være, det skal være farvet. Så jeg håber, at jeg kommer herfra stemning nord, hvis jeg kommer fisk. Der røg vi kan gætte. Så ja, over and out for trout. Vi ses derude. Så kom vi i gang med fiskeriet. Og det sidder eddermame godt ud. Der er den lærkant, som jeg snakker om, men det er ikke trukket så langt ud. Så vi kan sagtens være i det. Og det, man kan slet ikke lave bagkast, det er bare rullekast. Jeg står i, og det er nogle korte kast, jeg står i 10 sekundmeter rygvind. Men det er sådan, vi vil have det. Det er simpelthen sådan, det skal være. Jeg skifter over fra Magnussen til en hvid flue, fordi jeg troede, at det var lidt kløret og smadret, men det er det ikke. Så nu gider jeg ikke skifte flue igen. Nu får vi lige en hvid reje. Men det er jo pænt klart vand her. Så jeg kommer nok til at skifte over til den lille grå Magnus igen. Nu skal jeg lige have nogle kast først, for jeg er i fiskefeber. Og så skal jeg ikke stå og fumle med... Det skal jeg sgu ikke, men jeg skal lige have min telefon. Sådan der. Sådan der. Hold da kæft, det er rigtig god forhold det her. Vi gør det helt rigtigt. Hvis ikke vi fanger noget, så er det fordi, der er ingen fisk hjemme. Hvor vi er. Det er helt rigtigt det her. Korte rullekast. Og det er høj vandstand, så vi kan ikke komme ud, så der er slet ikke plads til bagkasten. Så det er næsten, altså man kan rullekast ud af og normal fisk på langs. Men det er nok, de trækker helt ind i det her badekar ved Stævning Nord. Det er godt nok en stor flue, synes jeg, i så klart vand. Og det er heller ikke nemt med klasse 4 og rullekast, for det vejer jo ikke en skid det her. Og så den store flue der, men det er som det er. Jeg vil fiske med mine 4. Det gider ikke det der 6 og 7 og sådan noget. Det er ligesom at fiske med en slagstang. Så vi prøver et normalt kast, se om jeg kan få op i vinden. Ej, jeg er fuldstændig ude. Dem der kender det, de der siger kennen, wissen der Platz heißt am blauen Kabel. Wir sind jetzt ein bisschen oberhalb vom blauen Kabel und fischen Richtung Norden. Und dann kommen wir um die Ecke rum und dann sind wir beim blauen Kabel. In Augustenborg Fjord. Viele kennen das, die blå Kabel. Den bliver også beskrevet i elsiske kystpladser. Det er en fin fjordplads. Og så skal vi hen i kanten af det der lever. Derhen, ja. Der er et kort rullekast der. Men det er også en, selvom der er store bølger og alt det der, så er det et pænt klart vand til en lille kårbasse også. Det kan vi sagtens. Lad os
se der. Ah, det er også en lille frække, den fugl. Så her. Ja, lige, vi kan lige kigge på den. Den ser sådan her ude. Pænt god hale. Og så se den nede i vandet. Og så her. En lille frække. En pæn leven. Sådan her. Jeg ved ikke, man kan se, at der er tæsk og bølger rundt. Det kan man sgu nok. Så ja. Nu får vi se, hvad det kan blive til. Som sagt bliver det nogle rigtig korte kast. Så bliver der mange, når de er så korte. Men jeg tror ikke, at fisken bliver skræmt ret let i det her skralde vejr. Store bølger og pæn strøm i vand. Så må ikke bare skal blive ved med at lave de her små rullekast. Det kan ikke betale sig at arbejde med bagkast og så komme op i de grene der. De her grene. Jeg står ekstremt tæt på fisken. Og lige kommer rundt om, lige lidt rundt om det første der, så får det en lille smule mere vind fra venstre, i stedet for direkte i ryggen, så kan man også trække et bagkast. Men det er svært at trække et bagkast, fordi den her line vejer ikke gør en skid, og stangen er så blød. Og så oppe i den her kraftige 10 meter vind. Åh, den virker meget godt, den der. Det var fandme dybt. Jeg slukker kameraet over and out for trout. Fisk i gode forhold. Vi håber på det bedste. Det er efterårsfiskeri. Så må ikke lige ind og samles. Vi ses. Der er lige været en ørred oppe i overfladen, der vendt bag ved fluen. Lige herude foran. En lille en, tror jeg. Det er i hvert fald ikke noget stort skuld, så vi vil lige få se, om den er finde i legemode. I kategorier er en forrille henter der flige. En urfiske, har man kan se. Det er, I klarer det, Volte? Oder die Forelle, die wollte, die Fliege tatsächlich nehmen, ich hab daneben gegriffen, hier in dem Flügelwasser. Und gerade in der Oberfläche. Müsste eigentlich, war ja überhaupt nicht dran am Haken. So, es müsste ja möglich sein. Ist nicht gespukt. Schöne Trübung hier, ehrlich, geil. Man kann doch was sehen, aber trotzdem ist der Boden leicht verdeckt von der Trübung. Das ist ja genau so, wie wir das eigentlich haben wollen. Lige et lille intermezzo. Der geht ikke rigtig noget der. Vi vil tage et kast igen på langs ind i hvad hedder det, i grums der. Der er noget lavvand derinde, men det er lige meget. Hold kæft, det blæser. Jeg tror, der er en 18-19 meter i stødene. Det vil jeg tro. Gennemsnitsvinden ligger, altså middelvinden er på en 10-11 sekundmeter. Men det gør jo ikke noget. Når den kommer derfra, hvor den kommer fra, så kan vi jo styre det.
kom nu. Det skal give en kæmpe ørde her. Jeg er helt oppe i feber. Nå. Jeg slukker igen. Det bliver ikke til noget. Over and off for trout. Det er stævning nord på alt. Så er der fisk ved stævning næs. Ind i det grumse vand. Og der røg den. Satans. Nå. Ja, men den var, ja, den var 3-4-45 eller sådan noget. En farvet fisk. Jeg troede først, at de der snørrebånd, så jeg gav ikke rigtig tilslag. Det er den samme nybegynderfejl. Så nu prøver vi lige now we'll try it again. I thought it was a weed coming up, and I did not strike it because I had the weed lots of times. And this time it was a trout and didn't strike it. But it was a good one. Here in the very muddy water. Naja. We'll try along the shore in here. In this muddy water, they really will come into the shore. Between the stones, hunting in here, in the bass top. Nu prøver vi lige, det er ikke tit og ofte, at de er alene sammen. Den plejer vi at lave den der. Skynd os ud igen. Med et eller andet, de kan vide i. Det kan godt være en lille flok. Ja, nå. Men jeg slukker kameraet og tænder igen. Skulle der ske et eller andet. Jeg kan lige med det sidste kast der. Sådan lige ude i kanten, hvor det grumse er, og hvor det klare begynder lidt. Og så derudfra, så ind i grumset. Det ser bare wunderschön. Der Wind hat sich ein bisschen gelegt, aber wir sind um die Ecke rumgekommen. Da hinten hinter mir sieht man weiße Schaumkronen. Und hier die Küste biegt so ein bisschen nach rechts ab. Und da gewinnt natürlich die Steilküste gegen den Wind. Und so ist es angenehmer. Ich werde jetzt Fliege wechseln. Das Wasser ist jetzt nicht mehr so trüb. Und ich finde, dass mein Magnus wieder zur Geltung kommen muss. Over and out for trout med Magnus ved Stævning Næs på Als. Ja, godmorgen derude. Eller godmorgen. Godmiddag. Det er ved middagstid. Jeg har forladt Fiver. Og lader konen være lidt alene. Det kan hun nok godt finde ud af. Jeg er taget til Hørup Hav. Det er fyldt med sundt, grønt ålegræs. Så det er nok ikke den helt kæmpe store iltsvind, vi har her. Og vandstanden er neutral. Den går ned på minus 3-4 stykker. Så jeg kan komme rigtig langt ud. Det er ikke altid en fordel, men det kan jeg. Og jeg fisker i en god sydvind. Jeg er cirka 6-7-8 meter. Det svinger lidt frem og tilbage. Og jeg fisker med Magnus. Som altid, når det er så klart vand. Ganske almindelig, neutral, grå Magnus flugan. Og jeg skal gå et godt stræk. Kører tilbage til Tyskland i morgen. Kører hjem. Så det her, det er sidste skud i bøsten, og det er ikke så meget, jeg har fået fiske på den her tur. Det var mere sådan socializing. Men jeg får da en halv dag nu. Jeg fisker op til omkring kl. 18 og kl. 12, så jeg får 4 timers fluepiskning. Og mon ikke, det kunne godt gå hen og give en trout herinde i Hørup Hav. Jeg ville have været helt inde med noget. Dem, der kender Als, ved også, at der er sådan en halvø, at det er faktisk en ø, men den er forbundet med en dam. Så nu er det blevet til en halvø. Og der er noget, der hedder Drejet. Og på indersiden af Drejet, der starter Inderfjorden Hørup Hav her. Og der vil jeg gerne have fiske, men det er sådan, at når der er sådan en god vind, og det er lidt fladvandet derinde, så
vælter det med kitesurfer, så de pisker rundt derinde og plører det hele op, så jeg tror altså ikke, det er i dag, jeg skal stå og fiske efter havørre midt i en håndfuld kitesurfer. De kommer fra nær og fjern. Det er et af de fedeste kitesurfer steder, lige på den anden side af grænsen der, når man bor i. Så der kommer mange fra Hamburg også, det nordtyske område, med mobile homes her, og så kitesurfer de. De har rykket lidt længere indad til et bådelav, der er herinde. Hvis man kigger på Google Maps, så kan man lige efter Skovby, kan man finde et lille bådelav. En lille mini, man kan kalde det en havn, men det er jo ikke rigtig havn. Det er jo bare pæler og træbror. Og der kan man parkere nogenlunde fornuftigt. Og skal ikke gennem skov og krat, der krasse sine vaders i stykker, når man kommer ned over markerne til nogle steder, som er spærret lidt af med en masse af træer. Så det er et fint sted at komme ned, og så kan man gå ud fra det til højre og venstre. Så kig på Google Maps, hvis det er noget for jer. Hør på hav. Og det er fantastisk vejr. Altså, vi er nede på 12 grader, og det er fint. Vandet er måske også de der 11. Det køler noget hurtigere, når det er flade vand herinde, det køler lidt hurtigere af, end det der kæmpe store hav ude på den anden side. Så når vi er nede her på 6 grader om natten, så vil jeg også nogenlunde tro, at det herinde går ned på de der, nu har jeg ikke målt det, men 9, 10, 11 grader, i stedet for de 13, der er ude på den åbne kyst. Så det er jo perfekt i forhold til efterårsfiskeri. En inderfjord, og der er faktisk en å, sådan cirka 3 kilometer herfra. 2 kilometer måske. Vibækken. Vejen hedder Vibæk Vandmølle. Det kan man også lige google, og det kan man så fiske op til. Så der er også noget at komme efter herinde, for der går jo fisk ind. Så det er lidt sjovt. Selvfølgelig er det en stor farvet fisk, en cast and release, men vi fanger der i de kolde vintermåneder, fanger vi rigtig flotte blankfisk herinde. Så hvorfor ikke? Det kunne jo også være nu. Der sker ikke lige noget nu, men over and out for trout i Hørup Hav, men kalder det også Lille Hav. Vi ses. Ja, det er sgu lige meget, hvor vi kommer hen på alt. Egal hvor vi hen kommer fra, I fanger immer was. I forstår det ikke, aber es ist halt so. Hier ist die nächste Forelle. Das ist jetzt Hørup Hav. Und auf Magnus. Ein kleiner Fisch, aber ist immerhin ein Fisch. Fische gerade so 20 Minuten. Der kann sich jetzt haben wir den gesehen, selber releasen. Komm. Wupp, zwischen die Beine. Na komm her. Nee, der release nicht sich selbst. Der sitzt sehr gut. Aber erst kurz anschauen und sætter vi den sgu lige ud igen. Ah, det kan den ikke. Nej, det under værre noget. Jeg bliver nødt til at have fat i en lille tank der. Fugt fingrene. Sådan der. Jeg gider ikke have. Så. Vend der rundt. Sådan der. Den sidder godt. Det skal ikke have fat i en tank, men den sidder godt. Farvel. Og så synger vi sangen en gang til. Du er ikke alene. Der er altid en, der følger dig. Det plejer det at være. Plejer ikke at være alene, og hvor der er små, kan der også være store. Lige sådan det er. Nu er vi lidt længere ud af. Det er en fantastisk vind. Sådan en sydvind på 6 sekundmeter. 7 måske i støden eller sådan et eller andet. Og så fra venstre side, altså en sydvind kommer her bagfra til venstre. Det er simpelthen. Jeg går med klasse 4, og det er bare, de spiller bare. Vinden den arbejder for mig, jeg skal næsten ingenting lave, det er skideskægt.
fisk helt herinde langs. Flot natur på Als. Fantastisk natur. Men der er mange steder i Danmark, der er fantastisk natur. Jeg tror sgu, vi har en af verdens bedste hobbies. Se i vores øjne selvfølgelig. Men frisk luft, bevægelse, natur. Ny oplevelse hele tiden. Det er så fedt at være lystfisker. Hold da kæft. Kom så. Kom så, kære venner. Nå, jeg slukker kameraet. I will. Shut down here. Shut out the camera and I will be back if something else strikes my Magnus fly. Over and out for trout i Hørup Hav. Ich habe eben gerade wieder eine Forelle gehabt. Zweimal die Fliege angetatscht. So, also ich gehe davon aus, waren überhaupt nicht gehakt. Jetzt wird's spannend. Herrlich, habt ihr ihn. Ja, so, nein. Dick. Fuck, man. Komm so. Det er lidt skægt, det her. Det er sådan lidt reaktionstræning. Hvor det er så forsigtigt. Så skal jeg måske helt ned i stedet for at gå med Magnussen. Helt ned i kobberbassen. Der var en igen. Der er en igen. Kom så. Ej, det er helt derude. Ej, det tager lige væk. Jeg har slet ikke tid til at skifte, fordi det kan være, at stimen er forbi. Så skal man gå med to stænger. Skifte stænger i stedet for. Kom så. Kom så. Tag den. Måske lidt længere ind. Om. Og lidt længere fremad og lidt længere udad, kan vi også lige tage. Men så tror jeg fandme, at jeg overvejer at skifte fluen. Det kan være, at den er for tydelig. De plejer ikke være så mistænksomme på en Magnus. Den valder de bare på. Så det måske sker, han er mindre endnu. Downsize. Og vi er helt hen i slutten af oktober. Det kan ikke være horn, små minihorn. Det er der sgu ikke herinde. Så det har været havret, der er ved den. Pis. Hæftig sjovt. Så har vi lige et kast, fuld skrald. Tømmer vi lige korn, sådan der. Og hvis ikke det giver noget, så bliver jeg stående et øjeblik og skifter flue. Så kommer jeg lige tilbage. Det bliver en kobberbasse i ikke helt gul, altså et kobber, men sådan lidt gulligt. Det ligner lidt en tangloppe. Det bliver den nu. Over and out for trout. Jeg vender tilbage, når jeg har skiftet. Så er den galt igen herinde i Hørup Hav. Den finder vi der immer noch in Hørup Hav. Og nu har vi gewechselt zum kleinen Kopferbasse. Und einige später habe ich diese richtig gute Forelle. Also die ist ja wirklich schön.
Die sind nun wirklich top. Ui, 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 ui. Herrlich. Und es ist ja immer noch Mitte, Ende Oktober. Vielleicht sollte ich auch mal eine Forelle mit nach Hause nehmen. Das könnte doch durchaus sein, dass es dann heute Abend frisch gefangene Forelle gibt. Jetzt hängt mein Kescher im Kiebring. Das gute Lee Beavis and Butthead on Tour. Der Kiel ist gut, Lee. Oh, seht ihr her? Wie fuhr denn der, hey? Oh ja. So, bis der Kiel bringt den Verleih. So, die fänden fin fest, denn der. Die kunne godt blive hen og er for satan. Sådan der. Prøv lige at se, det er i hvert fald en 45. Og må ikke jeg har fortjent en fisk med hjem, det tror jeg simpelthen jeg har. Det tror jeg har. Så sådan ser den ud. Knaller på korbmassen. Dejligt. Kupferbasse. Ganz kleine Fliege, das ist ein, ja, auf jeden Fall ein 45er, wenn nicht 6, 47, 45. Und ich habe so lange gefischt und so viele Fische rausgesetzt. Und meine liebe Frau, die sitzt zu Hause im Sommerhaus und hat gesagt, könntest du nicht mal bitte noch eine Forelle mit nach Hause nehmen? Und das hier, das wird sie sein, die wird gegessen. Frisch heute Abend. Absolut. Mega. Ich werde die Forelle versorgen und dann bin ich gleich noch zurück. Over and out for Trout E. Hörbau. Ja, sonst sind null. This is it. The Trout vom Hörbau. Und ich habe wirklich verdient, endlich mal eine Forelle mit nach Hause zu nehmen. Und ich freue mich drauf, heute Abend zwei schöne Seiten mit meiner Frau zu genießen im Sommerhaus. Schöne Forelle, die müsste so, ja, die ist näher an 50 als 45. Cheddar på 50 in die 45. Dejligt, endelig. Ja, Sam sagde så mange fisk. Det skal man selvfølgelig også, men nu skal jeg have en fisk. Yes! Over and out for Trout i Hørophav. Boom! Jamen dog. 47 cm fremragende. John, okay. Vi skal have en afslutning på det her. Ja. Jeg skal hjem til Tyskland i morgen tidlig. Og det var ikke ret meget fiskeri, de blev til den her gang. Men det blev det til noget. Alligevel har vi fået fisk en del. Og vi skal jo så køre konkurrencen først, størst og flest. Hvem var det, der fik 6 point i dag? Jeg fik banan. Det må være nok. Det må være nok. Først, størst og flest. Jeg fik 2 i hånden og har mistet en 3-4 stykker. Og jeg har ikke mærket en skid. Men du har fået en enkelt dunkel, og det her er det første præmien til mig. Yes. Okay. Men som det er, så ses vi til om 10-12 dage, november, ja, for 4 dage. Det blev, måske bliver det 4 dages fiskeri. Mm. Det ved jeg ikke. Men vi giver det, vi giver det skud. Sejren gik til mig. Så, også igen. Ja, også igen. Ja. Det er sgu ikke til at holde ud. Det er ikke sådan, når man har alderen med sig, så... Over and out for Trout ved Hørup Hav. Vi ses derude. Og de må, hvad de ikke må glemme? De må glemme at abonnere. Abonner. Nå nej, husk at abonnere, fordi bitte, så skal vi nemlig ud og sejle med trollingbåde. Ja, bitte abonneren, subscribe please, fordi at Johns gave til mig er 3 dage trollingbåde rundt om Æbelø på en sommertur. Om, hvis det ikke kan blive Æbelø, så kan det blive en anden ø. Ja, men det bliver Æbelø. Det er den, vi skal til. Og vi skal op over 1000 subscribers, så please subscribe den her. Over and out for Trout.